Jeg har cirka 15 spørgsmål. 15-16. Så content. Yes. Hvad så sammen, og jeg er velkommen til den video. I dag så skal jeg lave en video, som en del personer allerede har lavet før. Men jeg tænkte lige at så samle mine tre koner. Og det er Julie, og det er Emilie, og det er Christine. Christine. Og det er hun bliver sur, hvis man kalder hende Christine. Nej. Så vi skal lave video i dag, og det går ud på, at der sidder en på hver side her, og så stiller jeg spørgsmål, og så den, der svarer rigtigt på spørgsmålet, får så et point. Den, der så ikke svarer rigtigt, bliver så skiftet ud med en anden, fordi vi er tre. Så der kommer lige til at være bytterunde. Og jeg har cirka 15 spørgsmål, så der er lidt af hvert. Så det bliver spændende. Skal I stå sindssygt papir om, hvem der skal være først? Du vil ikke først? Ja, så kommer jeg over. Så er det Mille og Julie til at starte med. Jeg kan ikke være en stor ben. Det er bare fordi, jeg begynder at træne og sådan noget, jo. Nå, det er det. Ja, det er det. Okay. Så er det første. Hvad hedder min hund? Der er en, der hedder Oscar. Ja. Du så meget sidder der nu. Ja, du kan. Du kunne bare være sammen. Du kan. Der er Oscar, det ved jeg. Den lille der, den der lille en, den der, der var i bur, den har et mærkeligt navn. Den har et mærkeligt navn? Ja. Har der et sødt navn? Okay, så Oscar. Det er den ene, ja. Så ikke mere end det. Hvor mange er der overhovedet? Der er tre. Jeg har ikke navnet på den gamle. Hvad hedder den der? Jubi! Ja. Skal vi tage det som et point, at, eller skal det bare være... Ja, jeg synes, jeg får. Så er det point. Så er det Julie og Chris. Okay, hvor går jeg i skole hen? Teknisk... Hvad siger du? Fris. Teknisk skole. Teknisk gymnasie i Fris. Teknisk gymnasie, den går ud til jer. Hvorfor siger jeg Tech College? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er en del af Tech College. Så det kan godt passe. Okay, det er så en måde, man så skal være tættest på. Hvor mange subs har jeg på YouTube? Har du snit? Har du, jeg kan ikke snit, jeg har ikke sendt spørgsmålet. Jeg kan mærke de kanaler lige nu. Ægte fan derovre. Ej. Hvis hun ikke vinder, så er det skuffende. 140.000. Det er 140.000. Nå, nej. Jeg siger højere. Jeg siger 160. Den er 130, så det er... Nej! Det er vildt, der får jeg point der. Skuffende. Hvilke guldtubenpriser har jeg været nomineret til? Årets Rising Star. Hvad er den det? Nu er det der en af dem, der hedder. Jeg har faktisk skrevet noget andet her, men det er faktisk det, den hedder. Så det er bare godt. Du har ikke nogen dag. Nej. Ja, det er årets Rising Star, og så er det årets Gamer, og så er det årets YouTuber. Har du vundet nogen? Nej. Så det. Jeg ved til næste. Emilie Brink! Hvor mange søskende har jeg? Det er legit bare et tal. Kom nu. To. Du kan ikke bare sige ja, du skal også give et bud. Jeg siger to. To også. Nå, jeg har tre, så det er jo noget. Ej, ja, du har en storbror, har du ikke? Storbror, lille søster, ja. Det er tre. Hvorfor kommer jeg altid så sent hjem fra byen? Så må jeg bare lige give bud hver. Så tænker jeg lige sådan at vurdere, hvad der er bedst. Hvorfor kommer jeg sent hjem? Ja. Jeg kommer altid hjem sådan klokken 9 om morgenen. Går eller transport er dårligt, tager jeg til. True! Det er fordi, at Flore, det lukker jo. Eller bussene. Bussen stopper med at gå, før Flore lukker. Og jeg er nødt til at være til lukketid. Det kan jo gå med ind. Det tilbyder jeg mig aldrig, jo. I bare tager hjem. Du har sådan også. Og det er rigtigt, ja, derefter. Det var også en god bytur, men der tog jeg også hjem tidligt, gjorde jeg ikke? Nej. Jo, det var sådan noget fire. Jeg tænkte, det var sådan noget med, fordi du ikke ville hjem eller sådan et eller andet. Ej, der er sådan nogle gange, så står der ikke. Jeg skal hjem. Jeg kan gøre nu. Det har jeg aldrig sagt. Det gjorde vi i weekenden. Ja, når jeg er ældre, der er andet rent, når jeg er stiv. Okay, hvornår har jeg fødselsdag? 28. Nej, det er det! Det var ikke hurtigt til, nice. Hvor vi lige sidder og kiggede. Ja, det var dig, der tjekkede. Og jeg sagde det der til jer, og du siger ikke, det er noget substil. Der er også en, der vil komme til os på. Hvad har min bil kostet? Jeg ved det jo ikke, for jeg har ikke styr på biler. Vi skal give bud, så. Det er jo en brugt bil. Du var med, da jeg optog den video der, mand. Nå, ja. Men jeg legede med hundene, jo. Nå, det er rigtigt. Jeg legede med Oscar. Det siger 65. Du siger 65. Hvad siger du? 60. Det er 43. Så det er... What the fuck? Hvor meget vejer jeg? 60 kilo. Nå, hvad siger du? 65. 67,5. Ej, det var da ufatteligt. 60 kilo, mand, og det siger jeg tak for. Tak for det. Jeg ved det, siger jeg ikke. Ser så godt ud, den her bog, kan jeg sige. Hvilket tøjmærke har jeg mest tøj fra? Det der... Wolfgang... Hvad er det? Det ligner dit eget. Mit eget? Merch? Link i bio? Wolfgang? Jeg hedder ikke det. Er der ikke noget, der hedder det? Gang Wolf? Vil du bytte dumme, eller hvad? Hvis du får bogstaverne, så bygger du. Du er helt blank, eller hvad? Ja, jeg ved. Du er i hvert fald nærheden af det. Wolf, ja, det er rigtigt. Det er Golf Wang, det er så lige formbukkerne lige at blive om. Jeg kan ikke se det om. Wolfgang. Det er så også en af hvem, der så kan nævne flest. Nævn alle de sange, jeg har lavet. Og så også dem, jeg har featured på. Godt. 5. Fortnite. Ja. Så en med Jesu brødre. Er det ikke? Skulle det den der? Det var godt 5. Nå. Ej, jeg vil sige, at hun fik det 6. To først. Hvor mange rigtige kærester har jeg haft? En. Hvad siger du? Jeg tror også, det er en.
Det er to, men det er så fem indkludet af jer. Er monstre bedre end booster? Nej. Jo. Det var et rigtigt svar. Det går til Mille. Hvor gik jeg i 9. klasse hen? Vestbjerg skole. Vadum skole. Ja, der gik jeg til midten af 8. Nej. Den ligger ude ved Sundby. Nå, Sundby skole. Det er, der springer vi over, men det var Mentica. Nå ja, det har du sagt før. Ja. Det er altid den, der sidder ude og lige har det. Hvem var det, jeg så til min allerførste sådan rigtig koncert? Hvilken koncert var det, den allerførste, jeg sådan rigtig til? Hvad for en kunst? Justin Bieber. Ej, det skulle jeg lige til at sige. Hvorfor tror du, hvad? Crip. Okay, hvis det er, vi sådan tænker en populær kunstner, der i hvert fald ligger top 50. Det burde... Han udgav et album sidste år. Så hænger noget af hans merch lige der. Nå, det er Post Malone. Nå, okay. Så er det sidste spørgsmål her. Hvad er det bedste efter en bytur? Ej, det kan ikke godt. Dagen efter. Nej, lige efter en bytur. Når klubben er lukket, hvad skal man så ned? Jeg vil svare. Nej. Pizza. Elikas. Nå. Kæft, mand. Hvor er I ringe til det her, mand? Ej. Elikas. Hun sad ikke nede, men den går, den må simpelthen gå til jul. Men så jeg tænker... Så kunne jeg også svare på de andre med sok. Du har 138. Jamen, det var jo indlysende. Det der, det var jo en del. Det var lige, hvad han havde tjekket det, jo. Jeg kunne svare. Nej. Nå, skal jeg lige tage sammen her en gang? Kan du så ikke sætte dig ned i midterstolen, Mikkel? Så kan jeg lige smide dig. Resultaterne sammen. Det er fordi, jeg er blevet så store ben, mand. Det er derfor. 60 kilo. 60 kilo, mand. 60 kilo, rent. Du skal tage det med en skraber. Ja. Hvad skal du? Tag det med en skraber. Når du har sådan noget fundet der. Så ryger det væk. Bare tag sådan en tøj. Det har jeg jo gjort på dem. Der er skraber. Okay. Det er en fed samtale, jeg bare har med en kamera. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Jeg har resultatet her. Jeg tror, I har et bud på, hvem der har vundet. Jeg har ikke lyst til det. Du har ikke lyst til at vinde? Det var dig, der kom og så sagde, jeg gider ikke at tabe. Så Chris, hun fik 6 point, og så fik Julie og Mille begge to 3 point. Ja! Det var kun fordi, jeg har sagt fuldstændig, altså jeg bundet. Jeg har jo stadig fået 5, så... Ja. Nå, nice. Kan jeg sidde hernede? Jeg kom med. Det er det for den her video her. I hvert fald guys, der vil ligesom i videoen. Husk at smide like på den her video og en kommentar nedenunder. Og så ses vi i min næste. Og husk også at subscribe, fordi at jeg får ikke subscribers lige pt. Så please do it. Yikes. Hvad så? Var det din mave, der satte lyd der? Nej. Ja, okay, stop af, mand.